Så man har tidligere tænkt altså hele feltet som sammenhør. Når man er så kommet ind i en periode, hvor kunsthåndværket bliver, som jeg nogle gange siger, den anden for kunsten. Ikke? Den bliver det frygtelige, man kan, hvis man ikke kan klare sig som kunstner, så kan man jo i hvert fald blive kunsthåndværker. Ikke? Den bliver den der trussel mod kunstneren, at hvis jeg ikke er god nok, så er jeg nok bare en kunsthåndværker. Ikke? Det bliver sådan, det der ånder kunstneren i nakken, som noget skrækkeligt noget, man kunne henfalde til, og det kan man vise, hvis man går ind i teksterne, ikke? At det håndværksmæssigt ligger som sådan en trussel bagved, som man kunne falde ned til. Inden for det der projekt K-værdi, som jeg altså har været engageret i, har jeg arbejdet med teoretiske problemstillinger. Jeg er bestemt ikke nogen keramiker på nogen som helst vis. Jeg er absolut en teoretiker. Og har ligesom arbejdet med den der problemstilling af, jamen kunne man altså bringe disse ting tættere ved hinanden igen, eller sådan noget lignende. Men så er det pludselig slået mig her til sidst, at hele den der fortælling, også den jeg lige har stået og repeteret for jer lidt, ikke? Altså om udvikling oprindeligt hang disse ting sammen, så blev de skilt ad, og så kørte kunsten videre for sig. Altså, men under trussel fra kunsthåndværket. Det er jo det er egentlig en historie, man fortæller fra kunstens synspunkt. Ikke? Der er nogle andre, som vi sådan ser på, ikke? Som kan være en trussel. Hvis man nu vender det billede, altså nu skal vi fortælle det fra kunsthåndværkets synspunkt, ikke? Så starter vi altså det med, hvor der altså gamle dage, før renæssancen, hvor der er stor respekt omkring det håndværksmæssige, omkring dygtigheden, omkring alle disse kvaliteter, som også er i kunsthåndværket, ud over de æstetiske kvaliteter og sådan noget. Stor respekt om alt sådan noget. Og så er der nogen, der er vilde og gale, og som bliver de der, vi kalder dem kunstnerne, som begynder på noget andet, eller delvis andet, og pludselig mister respekten. Men heldigvis bliver der da ved med at være nogen, der holder fast i det gode håndværk, det vigtige i disse udfoldelser. Og det er egentlig kunsten, der er den anden. Det er den, der er mærkelig. Den store historie er egentlig, altså i en vis forstand, det vi kalder kunsthåndværkets historie. Ikke? Hvis man sådan kan forvente den der, så ser feltet pludselig anderledes ud. Og hvad ville det så betyde? Ja, det ville jo også, det ville måske faktisk betyde noget for, hvordan vi skal opfatte det, der foregår i kunstens verden. Altså man ligesom kunne sige, jamen har den ikke også i virkeligheden løbet en line ud? Ser vi ikke nogen tilnærmninger nu? Ser vi ikke nogen folk i det der andet der, altså Aarhus kunstnerne, der begynder at interessere sig for at lave ting med deres egne hænder og udforme ting, og vi kunne også begynde at drøfte, altså hvor hører design til i det her mere komplekse billede. Indrømmet, jeg er ikke færdig med at tænke de der ting igennem. Blandt andet fordi vi er så vant til at se hele historien fra kunstens side. Men hvis man kunne få revet sig løs og se den fra kunsthåndværkets side, så tror jeg, at noget ville tegne sig på en anden måde. Tilbage til Nina. Fordi en udstilling som denne her, den er jo netop med til at bestyrke muligheden for at se det her i det modsatte perspektiv. Nina viser os alle de her ting. Og hun viser dem på en fascinerende måde. Hun siger, hun er beslægtet med dem, og de er beslægtet med hinanden. Men vi er også beslægtet med dem, med genstandene her. Ikke? Vi er mennesker, der oplever disse ting. Rettigheden, udpustetheden, skålen,
rummer det ene og det andet. Vi har disse oplevelser her af nærhed, af det visuelle, af det taktiske. Og alt den der beslægtethed, alt den der med at være ætlinge af hinanden, bliver vi mindet om her. Er det ikke sådan noget, man plejer at sige netop? Altså om kunstneriske fænomener, som lærer os noget om mennesket og alt det der. Mit hovedpoint er, at den her, eller mit afslutningspoint, skal jeg måske ellers sige, er, at en udstilling som denne her er med til at minde os om, hvad altså det kunstneriske, det kunsthåndværksmæssige, dygtigheden, alle disse ting har at sige til os mennesker og lære os. Så det har været en oplevelse at se det her, og som jeg sagde, nu har jeg talt i næsten 3 kvarter. Jeg kunne have gjort det på 3 sekunder. Wow! Ja, så var ordet faktisk Fritz. Ikke? Søren, der står på skud, og Nille. Ja. Altså, jeg synes, det er meget spændende at få bragt de der diskussioner på banen, fordi vi går over. Jeg er også selv keramiker. Ja. Jeg tænker på, hvis man nu vender det på hovedet, løber man så ikke ind i sådan en eller anden problematik om, at måske er det syn, som mange mennesker har på kunst, at det er noget underligt noget, og at det er sådan, ikke? Altså mærkeligt, og ja, Picassos kubisme, og hvad det kan råde, ikke? Og, altså, det er der mange, der har sådan en eller anden opfattelse, at det er ikke noget, vi beskæftiger os med, ikke? Ja. Retter man ikke ind i den problematik, at det lige pludselig bliver sådan et syn, man opnår så, hvis du vender det på hovedet, fordi så er det en fin skål, og den er godt udført, og så er det det, der er det fine, eller hvad? Jeg ved ikke. Nej, godt. Det slår mig bare. Ja. At man måske... Ja. Tak. Fint. Altså som sagt, jeg er ikke færdig med at tænke det her igennem. Nej, det kan man høre, ikke? Ja, det kunne man virkelig høre. Men så tak for den. Altså, at den skal... Det er en farlig, fordi jeg synes jo netop, det er enormt spændende, at der er ved at ske... Jeg føler, der er ved at ske et skifte, ikke? I at man får lov som kunsthåndværker til at nærme sig det kunstneriske, og få de tanker med, som Nina også har gjort, ikke? Alle de ting, altså, og vi bliver krævet af det nye på skolen nu, der skal man og formulere sig, som Nina er inde i den kontekst nu, ikke? Ja. Hvor vi andre, som er uddannet før, ikke blev afkrævet helt det samme, men var lidt på vej måske. Jeg synes jo, det er fedt, at der kommer den der udvikling. Jeg synes også samtidig selvfølgelig, at det er svært, at det er så intellektualiseret, altså, og skriftligt. Ja. Jeg synes, det er fedt, at Norge har et andet syn på det. Ja. Men jeg synes, at måske det er lidt fejl at bare vende på hovedet, hvis du kun siger bare. Altså. Ja. Fordi det synes jeg ikke er nok. Nej, Absolut, man skal gå i virkelig dialog med det, altså, i stedet for at blande helt sammen. Ja, det ved jeg ikke. Jeg har heller ikke færdigt. Nej, men det er vældig godt, tusind tak. Altså, nej, jeg er virkelig ikke færdig. Altså, jeg sidder og skrevet på en artikel i forbindelse med det der K-værdi, ikke? Og der tog jeg fat. Der tog jeg simpelthen fat i det der med, altså kunsten ser kunsthåndværket som den anden, ikke? Den truende anden. Og den tror jeg nemlig rigtigt. Den er håndfast, ikke? Det kan jeg vise i teksterne og alt sådan noget, ikke? Ja, eller hele den der diskussion om, at nu skal Kunsthåndværkerskolen flyttes ud på Holmen til kunstnerne. Forfærdeligt, ikke? Altså, hallo, ikke? Nå, men den er nem at dokumentere. Men så undervejs i skrivningen, så bliver jeg optaget, jamen er egentlig vores grundhistorie om splittelsen helt rigtig? Og så begyndte jeg sådan at samle eksempler på det andet. Altså for eksempel 1600-1700-tallets Holland, hvor Rembrandt, Vermeer, hvor de lavede de her små familiehalser og alt det der.
Og så købte borgerskabet massevis af de der små billeder. Og på et tidspunkt så ændrede moden sig nok så meget som noget som helst andet. Så begyndte de at købe keramik i stedet for osv. osv. Så det udfyldte nøjagtigt samme plads i deres samleri der. Og det, de beundrede ved begge dele, har været deres tænk, at de kunne male sig ikke op med perspektiv, og de kunne male de der æbler, så de glinsede som rigtige æbler, ikke? Eller tænk, at de kunne lave disse flotte kakler, fordi det var altså den samme form for beundring af det håndværksmæssige. Og not da, ikke? Og da jeg først begyndte at tænke, gud, jamen, kan jeg få viklet det ind og ud af hinanden på en helt anden måde, end bare at sige, at der var disse to, og nu skal vi vende dem rundt, ikke? Men jeg er ikke færdig. Det der work in progress. Ja. Der tror jeg heller ikke, det handler så meget om det, der bliver skabt på den ene eller den anden side. Jeg tror mere, det handler om attitude, fordi at der netop har været de der 200 år med et hierarki på en eller anden måde. Ikke? Altså, det er nedlagt, og det er ligesom meget handler om en attitude fra kunsten, som fra kunsthåndværkerne handler også en attitude over for en selv, altså i det, man laver. Ikke? At man kalder det kunsthåndværk, men det er kunsthåndværker, det er kunstner, men at der så er en gensidig respekt for, hvad det er, det står for, tror jeg. Og den attitude, jeg tror, at der er lang vej nu, og jeg tror desværre, at først den rigtig ændrer sig også, når man netop får det akademiseret, og fordi at ordet er bare magten på en eller anden måde i systemet. Og, altså, nu kan jeg jo så kulturpolitisk sige, at den nye skole er altså ikke under Kulturministeriet i Danmark heller. Den er nu under Forsknings- og Innovationsministeriet. Nå. Så den er jo forskningsforpligtet. Jeg er ikke fuldt ordentligt med. Nej. I kunststøttesystem har vi nu dels har vi kæmpet med til at vi nu får et fagudvalg på linje med de andre medier i kunststøttesystemet. Og hvis man har det som status, så forpligter det jo også på, at man har en uddannelse på det område, og man har forskning på det område. Ikke? Og jeg tror, at det er den vej, der også skal til for, at det er ikke nok, at man ser ting og siger, at det er lige så meget værd. Der er også et eller andet politisk system, der skal understøtte det hele. Og jeg tror også, det er på vej. Det er ikke sikkert, det er samme model som Norge, men det er også på vej. Det er helt klart.